kører igen. Det her. Sandnes gang. Og det er egentlig et fint nok hæfte. Der er flere ting, jeg skal have strikket i. Jeg elsker at strikke votter, norske vanter og strømper. Ja, de er i forskellige størrelser og forskellige tykkelser garn, så der er lidt af hvert. Jeg har købt det hos Bettekun i Aars, og var oppe at se hendes nye butik. En kæmpe stor butik, rigtig flot. Nu skal jeg lige vise jer, hvad det er. Her er billedet af de strømper, jeg har taget mønster fra. De er noget længere end mine. Og der er vist to border længere mere i. Den der. Jeg har sprunget to af dem over. Men de er rigtig fine. Ja. Jeg har sådan et rigtig fint hobbyrum, som jeg vil flytte ind i, og når jeg skal lave min blog her. Men der er bare så rodet, så I får ikke lov at se det endnu. Men jeg kommer til at flytte ind lige så stille, så kan I få lov at se et lille hjørne af mit rum, og så kan I få lov at se lidt mere, som jeg får ryddet op til det. Så det her, det er også sådan lidt en motivation til at få ryddet op derinde. Jeg har et kæmpe stort rum. Fordi jeg har sådan, jeg synes, det er så spændende, det der sker med strik og håndarbejde i det hele taget. Altså, der er hele tiden noget nyt at lære, og nyt at blive tændt på. Jeg er lige ved at strikke nogle vanter til mine drenge. Fordi dem kan man godt bruge. Rigtig mange. De der tryllehandsker plejer egentlig at købe. Men jeg havde egentlig lyst til at prøve at strikke nogle helt enkle vanter. Og det er strikket i tyk alpaka fra Garnpusher. Og lavet med sådan en påsat tommelfinger, så det er lige meget, hvad for en hånd de har den på. Og så, jeg har ikke målt helt op, fordi det har været små nøgler, men jeg tror en nøgle, 50 gram er nok. Så vil jeg strikke til Elias også. Jeg har tit strikket noget i blåt til den store Elias, og i grøn til min lille Clemens. Det er også deres yndlingsfarve, så det. Og så Elias, han har en kæreste, som jeg er ved at strikke. De har været kærester i 5 år fra børnehaven, og de slog op en dag for et år siden. Og så næste dag i skolen, så kom de hen. Ingen af dem havde sovet om natten, og de blev enige om, at de kunne altså ikke tåle ikke at være kærester, så de var kærester igen. De er så søde. Det kan være, at I får lov at se og møde dem en dag. Så vil jeg strikke et par vanter til hende også. Hun har sådan en rigtig flot rød flyverdragt med neongule lynlås i. Og jeg havde lige nøjagtig en uld i den røde nuance, som hendes flyverdragt er. Så det, de tager faktisk bare en dag at strikke sådan et par. Så der vil jeg strikke et par til hende også. Og så med den med neongul kant for noget. Ja. Og så har jeg vel, hvad var det? I starten af den her måned har jeg været i Løgstør, tror jeg det var. Ja. Og med en fra Spindeforeningen og vores lokale gruppe i Viborg. Så hun tog med mig ud for at ville købe sådan en rok til mig. Jeg har nok lagt op til at ville spinde i et år nu.
Men, og jeg meldte mig ind i spindeforeningen, og den lokale gruppe, de mødtes om onsdagen, hvor jeg kunne aldrig komme. Men så har de lige flyttet det til mandag, som er min fridag, når jeg arbejder i weekenderne. Og så kunne jeg komme ind og besøge dem for første gang her i starten af november. Og fik prøvet nogle rock af. Jeg har ikke ville købe en rock, før jeg havde prøvet. Jeg troede måske, at det var lidt mere individuelt, hvad for en man kunne bruge. Men altså, jeg blev vejledt til at købe en Ashford spinnerok, traditionel. Og dem fandt vi nogle af på Den Blå Avis. Og så Leila var med. Hun tilbød at tage med mig ud og kigge på den, og det var rigtig dejligt, fordi hun havde forstand på det. Og så var vi sådan lidt good cop, bad cop, hvor altså, hvis ikke jeg havde haft hende med, så havde jeg købt den. Og den så også umiddelbart fint nok ud. Den var lidt dyr, synes vi, for 1000 kroner. Og så, det var sådan, okay, den var da okay. Men så opdagede Leila, at skruerne i den ikke var originale, og så ville man ikke kunne blive ved med at justere den, som jo er vigtigt, når vi skal mødes i hvert fald en gang om måneden og spinde, så den skal kunne transporteres, og derfor skal den også kunne justeres. Så der endte hun med at sige, at hun synes ikke, jeg skulle købe den. Jeg var så glad, fordi hvis ikke hun havde været med, så havde jeg altså købt den, som sagt. Men så kiggede vi så i Den Blå Avis. Der var så oppe i Løgstør. Nej, Støvring. Nej, jeg kan ikke finde ud af de to. Jeg tror, det var Løgstør. Det er lige meget. Der var en dame, der havde to rokke. Og det var så spændende. Altså, hun boede i et helt fantastisk lille minislot. Og masse dyr, og hun var så sød, og vi snakkede, og hun havde en væv og sådan noget. Jeg tænker også, at mange af dem, der spinder, snakker også om at væve, så det kan være, at det også en dag kommer derhen. Men hun fik i hvert fald ikke spundet ret meget. Men så købte jeg den ene af dem, og den kostede 750, så det var rigtig fint. Jeg fik tre spoler med. Og så så da vi skulle til afsted, så sagde han, ej, I skal lige ned i chokoladekælderen. Så ned i kælderen, der havde hun sit eget værksted til at lave chokolader. Det var bare, så vi fik sådan nogle lækre fyldte chokolader i en lille glasskål med hjem, som, altså det var så sjovt. Og det var lige så nørdet og kreativt, som man kender det selv. Så var jeg til, der var spindedag på Blikkermuseet ved Thorning. For jeg brænder jo for at komme i gang og finde ud af det. Og det gik rigtig godt. Der var Birte P. og nogle andre, jeg kendte. Hvad hedder hun? Karen Bo, som er museumsdirektør, eller hvad det hedder. Hun var der også. Og de laver altså nogle rigtig gode strikke og væve. Ved jeg ikke væve, men spinde. Forskellige arrangementer. Jeg var også oppe og se bindstov med strik, så man sad og strikkede i, og mens en fortalte historie, det var så hyggeligt. Jamen, så fik jeg lidt hjælp, og de viste mig, hvor jeg skulle smøre den hen, og jeg kom lige så stille i gang. Og kan bare mærke, at det er jo bare at kaste ud i det. Og der er så meget at lære. Jeg vil så gerne lære det hele på én gang. Det er simpelthen hårdt. Jeg er sådan en, altså, jeg har sådan en nørdet tilgang, hvad er det, jeg plejer at sige, en OCD-lignende tilgang til det, til de ting, jeg gerne vil lære, så jeg skal bare vide det hele, og helst på en gang, men jeg kunne godt se, at der er så mange ting at lære omkring spinning, men jeg har købt nogle fibre hos Birte P., som har de skønneste farver, og her er mit første garn. Tvundet. Og rigtig chunky. Og jamen, jeg ved ikke, hvor mange gram der er. Jeg skal lige have det varet. Men kan lige lave noget mere, så kan jeg i hvert fald måske få mig et par pulsvarme eller et eller andet, som jeg synes, jeg vil bruge det til noget.
sådan mindre projekt, og så vil jeg bruge, jeg har købt 200 gram af den her, jeg kan ikke huske, hvad den hedder, men i hvert fald er rigtig smuk. Og så vil jeg prøve at tænke over farveforløbene i nogen i 50 gram, og så vil jeg prøve at bare være tilfældig i 50 gram, og sådan prøve lidt frem og se, hvad er det egentlig, der sker med de forskellige måder at spinde på. Og jeg har lidt problemer med lænden. Og så at sidde i sofaen og strikke, det er ikke det bedste, men jeg kan mærke, at når jeg sidder og spinder, så er jeg faktisk ret nødt til at sidde lidt mere ret op. Og det bliver i hvert fald godt, at jeg kan veksle med de to håndarbejder. Og så i spinderforeningen, der har jeg lige fået nogle fibre i sådan en fiberbytterunde hertil. Og der fik jeg sådan nogle spændende fibre her. Rigtig lækre, bløde og fluffy. Jeg tror, det er nemt at spænde med sådan noget fluffy noget her. Woolly lama. Der er lama og merino. Ja, de to. Skumringstime. Jeg ved ikke, hvordan farverne gengives. Jeg synes, det ser meget ud, som det ser ud. Brunt med nogle små røde totter i. Og jeg var også for nylig for første gang på Lystrup Gård. Ja. Jeg har fået nyhedsbrev fra dem i lang tid, og har haft lyst til at komme til rigtig mange af de ting, de udbyder arrangementer. Men jeg synes, det var lidt langt at køre på den anden side af Holstebro. Ja, 100 kilometer. Og så de har sådan fede spiseaftener med autentisk mad og musik og forskellige ting. Men sådan en aften og skal køre 100 km den ene vej og den anden vej, og sådan, det har jeg ikke lige kunne overskue. Men så min nabo, hun skrev til mig, om jeg ville med på, hvad hed det? Retrostrik? Nej, det hed det ikke. Det kan jeg ikke huske. Jo, men det er i hvert fald, hvor man plukker ulden direkte fra fårene, altså fra pelsen. Har sådan en hel bunke pels fra spælsav får. Og så skal man sidde og lave nogle garnnøgler, og så strikke af dem, bare med hænderne. Ja, nu irriterer jeg det mig, jeg kan huske det. Det kan godt være, det også hedder retro, men det hedder også noget med B, synes jeg. Nå, det er også lige meget. Men det var fedt at se Lystbæk Gård og møde Berit, som ejer den. Virkelig skøn menneske. Sådan, man kunne bare stå og lytte til hende. Når hun, lige meget hvad hun næsten fortalte, så man blev så varm og nysgerrig. Og, altså, hun ved virkelig noget. Men det var ikke hende, der lavede kurset. Men der købte jeg så en hel ham med hjem, som ligger her i en kasse. Og hvis man spinder de der lange totter med, som er ret krast, så kan man lave sådan noget rigtig stærkt og varmt strømpegarn. Det vil jeg prøve, men jeg vil også se, om jeg kan finde ud af at hive de der lange dækhår af. Og det er nogle rigtig fedtet stags at arbejde med, men de siger, at man ikke skulle vaske det inden, fordi så går nogle af egenskaberne væk, så det glæder mig til at få vasket det bagefter. Og jeg ved nu også alligevel, det er jo en kæmpe ham, og man skulle helst bruge den, inden den i går så en dør. Den skal åbenbart ikke ligge for længe, så bliver det ikke så det samme arbejde med den. Men den er i hvert fald rigtig stor, så der rigeligt at prøve sig frem med. Så vil jeg så prøve at vaske noget af det, inden jeg spinder, og se, hvad der så sker. Om det er helt umuligt eller hvad. Ja. Og med tiden så, altså jeg har sådan, altså hvis man skal spinde, når I kommer til at se mit hobbyrum, så vil I forstå, hvorfor jeg er begyndt at spinde, fordi jeg har så meget garn.
Jeg har en rumdeler med 16 rum, som er fyldt, og jeg har poser og bunker og kurve, der står. Og jeg arbejder lidt hos garnpusher, når de skal ud på messe, og noget af min, løn, det er også garn, så jeg har mangler intet. Og altså, jeg elsker at sidde og kigge på, hvad for nogle garner der er, hvad for nogle farver, der kommer frem og sådan noget. Men jeg må ikke købe ret meget. Så jeg tænkte, at der skal noget mere langsomt til. Så jeg forlænger processen og sådan noget. Så fandt jeg ud af, at nu kunne man købe sig fat i fiber, og det er jo også godt. men jeg har også sådan, at det, jeg kan også godt lide, at det er fra bunden af, og jeg kan altså få alt det uld, jeg vil have. Så jeg har ikke prøvet kart endnu, men det skal jeg jo også lære. Og jeg kan godt lide, at man karter og spinder og farver og strikker hele processen. Så det bliver for mig, vil jeg i hvert fald både have luksusfibrene, der er forfarvet og så også det, der, hvor man gør det hele fra bunden. Og jeg har farvet bare med nødblade, tror jeg det var. De blev brune. Men altså, det er jo også en hel verden med regnfang og birkeblade og alt, hvad man løgskaller, alt, hvad man kan farve af. Så jeg har i hvert fald evigheders håndarbejde foran mig. Ja. Det var så lidt om mit univers. Så jeg håber, du har lyst til at følge med mig ud på den her vandring, hvor den indfører os hen, og siger tak for nu. Og jeg har ikke fundet på et navn til, hvad det skal hedde. Men det finder jeg nok på. Men det må vi se. Så vi ses igen.